og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en fodboldchallenge med min kæreste. Det er mig. Så jeg starter med 3, så får hun 3. Altså vi skiftes med 1. Vi skiftes, vi får 3 der. Hvad er den første, jeg skal lave? 3 jongleringer med 1 fod. Værsgo. Jeg ramte ikke. Godt folk, så er det hendes tur. Jeg failede det 3 gange, og 4 gange gjorde det. Ja, tjek. Så du skal lave 4 jongleringer. Eller 3. Du bestemmer selv. Med 1 fod eller 2? 1, 2, 3 og pokkers. Næsten 4. 1, 2, 3. Prøv igen. Hun failede, men hun lavede 2 gange 3 og 1 gange 2. Nå, videre til mig. Nu er hendes næste udfordring at prøve at hente bolden, som er dernede et sted. Der. Mission complete. Og så den igen. Godt. Nu er det min tur til at lave en fodboldchallenge, så ja. Godt. Hvad skal jeg så lave? Du skal lave 1 jonglering med hver fod, altså sådan dyv. Godt. Helena? Yes. Prøv at score 2 mål i et basketballnet. Altså bare med hånden. Ja. Jeg kan også ikke få en fod. Har jeg aldrig fået før? Hun har vundet. Du vinder en bamse. Okay. Nej, det virker ikke. Vi vender tilbage til mig som den sidste. Hvad skal jeg så lave? Du skal lave 5 mål i basketballnettet. Okay. Med hånden. Det var noget. Og du har kun 3 forsøg. 1. Så mangler du bare 4. Et forsøg tilbage. Okay, du failede. Ja. Så er det bare din sidste. Du skal prøve. Hvad skal jeg? Du skal score 5 mål på 20 sekunder. At du skal 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja. Godt. Det var alt for den her video, så kom Helena. Peace. Så siger vi bare farvel. Så vi ses. Nå ja. Peace. Jeg har faktisk noget med en dags subscriber. Men jeg kender ikke lige dem subscriber, som jeg har. Så ja, vi ses.